Ja, vi har her for feltet fået lov at teste den helt nye Tax Neo 3M fra Garmin, som er jo er deres nye top of the line home trainer, der lige er kommet ud her kort før nytår. Og jeg har fået lov at være heldig, og den der får lov at prøve den af. Og nu skal jeg prøve at komme en god anmeldelse på den her træner. First of all, så vil jeg sige, at min oplevelse med træneren har været rigtig, rigtig god. Nu har jeg fået lov at køre på den i en lille måneds tid, på det tidspunkt, hvor jeg filmer videoen her. Og med allerede at komme fra en home trainer, som på mange måder selvfølgelig fungerer rigtig fint, men over på en top, altså min home trainer i forvejen var ikke en top of the line home trainer. Det vil jeg så sige, at den her er, og det kan man bare mærke. I forhold til sådan en køreoplevelse af home traineren, så vil jeg sige, at bare når man sidder på den, så kører den meget stabilt, meget stille og roligt. Det føles som en hver en home trainer, men man kan allerede nu mærke i vores svinghjulet for eksempel, at det bare spiller. En af de nye features, der er på den her Garmin trainer, det er, at den har indbygget rocker plate. Og det vil sige, at træneren kan bevæge sig lidt frem og tilbage. Og det er en af de her funktioner, der adskiller den her træner fra langt de fleste af de andre home trainers, blandt andet min gamle home trainer. Princippet bag det er, at man skal kunne føle, at man har fri bevægelse, eller man har bevægelse, ligesom hvis man cykler udendørs, når man cykler. Og det er en ret fed funktion, især hvis man er den type, som synes, det måske kan være lidt stift og hårdt at sidde på hometraineren indendørs i lang tid. Man aktiverer den egentlig bare ved at skrue på to knapper om bag på traineren, og så kan den egentlig bevæge sig frem og tilbage, og den bevæger sig afhængig af, hvor meget bevægelse du selv laver, eller hvor hårdt du for eksempel træder. Personligt har jeg i perioder selv valgt at slå den fra, det er især i forbindelse med, når jeg kører hårdt på traineren. Hvis jeg kører races, hvis jeg kører hårde intervaller, så har jeg en oplevelse af, at der faktisk kommer så meget sving på den trainer, at jeg føler, at jeg mister førligheden. Og det får mig faktisk til at holde tilbage, bare for at beskytte mig selv, for ikke at få en eller anden form for virtuel styrt igen. Og den årsag, så har jeg valgt kun at have det tændt, når jeg kører lange zone 2 ture. Men der er jeg til gengæld super glad for det, fordi at det ligesom giver en slags dynamik i bevægelsen, når man sidder i mange timer på den her home trainer. Traineren kommer med en indbygget kassette. Det er en 1128, i hvert fald i mit tilfælde Shimano-kassette, som passer til langt de fleste cykler. Nogen vil jo nok sige, at der er ligesom kommet en trend med at komme op på 12-speed cykler, det vil sige, at der skal du skifte kassetten. Den kommer ikke med en indbygget 12-speed kassette. Jeg er så personligt heldig, at min egen cykel havde en 11-speed kassette, så den hoppede bare lige på. Det var præsamlet ud af kassen, så det eneste, jeg skulle køre, var egentlig bare at tage traineren ud af kassen, slå benene ud, sætte den i strøm, det behøver jeg faktisk ikke engang, sætte den i strøm, og så kunne jeg køre med det samme på de platforme, jeg kører. Jeg bruger selv rigtig meget Swift, og den forbandt bare med det samme. Den kunne se den med det samme på Swift og køre ind. Og så var det bare nærmest plug and play, og så var jeg kørende. En anden fed funktion, det er jo egentlig, at udover at den kan køre med sætte den i stikkontakten og køre med det samme, så kan du også bare tage den ud af stikkontakten og køre den helt uden en ekstern strømforsyning til. Og den kan stadig, selvom at du har sat den ud af strømmen, så kan stadig transmittere de data, som du inputter i den, det vil sige din watt. Den kan også modtage data fra et andet system, altså vil sige stigningsprocenter for eksempel fra Swift. Så du mister ikke rigtig din køreoplevelse ved at køre uden strømmen til. Du kan også sætte den med jo af den årsag. For mange ryttere, især folk der kører licens eller kører uden deres cykelløb, er det ret fedt at have en trainer med, når man, hvis man skal køre for eksempel et løb på en cykelbane, eller på et cross, eller et mindre landevejsløb, så kan man tage traineren med i sin bil, og slå den ud med det samme, og så kan du bare sætte op og køre på den. Og så virker den egentlig helt smooth af sig selv. Så kan du varme op på traineren ude, inden du kommer ud og kører et løb. En ting, som Garmin og Tax promoverer den her trainer på, er dens ekstreme nøjagtighed, både i forhold til stigningsprocenter, men også i forhold til wattmåleren, der sidder i traineren. Og det her, det er jo et punkt, som er, det er et ømt punkt for rigtig, rigtig mange trænere, især hvis de har wattmåler i deres cykler udendørs og kører over nogle af de her træningsplatformer. Så er det virkelig vigtigt, at man kan matche sine træningsdata og følge sin udvikling. Det betyder også rigtig meget for mig, og jeg har oplevet tidligere med trænere, at jeg har besluttet mig for bare at køre med mine wattpedaler som min måleenhed eksklusivt, fordi så ved jeg, at det passer. Men jeg har selvfølgelig kørt en test på træneren her, sammenlignet med mine wattpedaler, som jeg har meget tillid til. Og Garmin siger selv, at den er træner inden for 1% nøjagtighed.
Hvilket er, jeg tror, det laveste, man sådan kan sige. Det er den bedste måde at sige, den er meget nøjagtig. I skal ikke være bekymret. Og det er selvfølgelig valgt at put up to a test og sammenlignet med mine wattpedaler. Og det ser virkelig, virkelig lovende ud. Der er nærmest ingen udsving i de her to. Det eneste, som jeg føler, det måske godt kunne have, det er den her latency, der er imellem mig. Det er jo simpelthen bare et spørgsmål om, at der går lige en lille bitte smule længere tid, fra jeg træder i pedalerne, til at wattmåleren, som sidder tilbage i træneren, skal igennem kæden, igennem kassetten og ind i træneren. Der går lige en lille bitte smule tid, før den registrerer det. Hvor mine wattpedaler jo registrerer det med det samme. For rigtig mange, der træner på online platforme, især folk, der kører strukturerede træningsintervaller eller planer eller lignende, som man jo kan på Swift, og som man også kan på Garmin's egen træningsplatform, så er det rigtig, rigtig vigtigt, at ERG-funktionen fungerer. Så hvis man ved, hvad ERG er, så ved man også, at det er den her funktion, hvor at, man egentlig kan sætte sin cykel i et gear, og så justere træneren selv modstanden, så det passer med de intervaller, du skal køre. Så hvis du skal køre nogle strukturerede intervaller, hvor du skal matche wattene, så skal du ikke tænke så meget over at skifte gear. Det gør træneren for eksempel for dig, og på den måde er det meget nemmere for dig at køre op og ned i dine intervaller. Og det virker selvfølgelig 100% sømløst på træneren her. Det er uden tvivl en af de bedre funktioner på træneren. Blandt andet så kan svinghjulet køre af sig selv, når du kører nedad. Det vil sige, at når du ruller ned ad en bakke på en træningsplatform, så genskaber den træneren følelsen af, at du ruller ned ad en bakke, ved at den der svinghjulet kører. Så der er simpelthen nogle bløde overgange fra, at du slipper trådet, til du starter trådet igen. Meget i stil med, når du føler at køre ned ad bakke udendørs. Det kommer selvfølgelig ikke 100% tæt på, men det kommer tæt nok på til, at min køreoplevelse med at køre op og ned, som man jo gør nogle gange på nogle af de her træningsplatforme, er meget smooth. Så det er en ret fed funktion. En anden ting, det er jo, at når træneren er sat til, og alle funktionerne kører, så kan den... det er lidt mere lir, men det er stadig en ret fed funktion, men den kan simpelthen lyse efter, hvor hårdt du træder. Det er som sådan ikke noget, der hjælper dig i min træning, men det ser fedt ud, og det kan måske også motivere nogen til at træde lidt hårdere, hvis man godt kan lide, at det her lysshow kører. En anden funktion, der er i træneren, det er det her, der hedder Garmin Road Real Feel, tror jeg, de kalder det. Garmin Real Feel er sådan en funktion, der gør, at du kan mærke i træneren, hvilken slags underlag, du kører under. Jeg tror, mange vil egentlig tænke, at det er lidt en gimmick at have det her på, men det er egentlig ret sjovt nogle gange at køre inden for på Swift træningsplatform og køre over hen over brosten, køre hen over grus eller træbjælker eller noget lignende og mærke det ligesom giver efter i træneren. Så hvis du for eksempel kører på brosten, så ryster det i træneren, hvilket jo giver en sjov fornemmelse. Og der er jo ikke så mange brostens segmenter i Swift, så hvis du lige en gang imellem sidder og er ved at falde i søvn på din lange træningstur, lige rammer nogle brosten, så bliver du lige vækket op af, at det lige ryster lidt i en periode. Jeg vil så anbefale, at man slår det fra, hvis man skal køre inde i Paris, fordi der kan man kun køre på brosten, og der kan sådan en træningstur inde på Champs-Élysées blive en smule lang, når hele træneren ikke laver andet end at ryste på hele din træningstur. Så kan man godt ende med at sidde bagefter, hvis man har kørt et Paris-Roubaix, og man i flere dage bagefter kan mærke, at det hele ryster under en, og man føler, at man har ødelagt sin egen krop. Så det vil jeg selvfølgelig anbefale, at man slår fra, inden man kører en ren brostensrute. En ting, der betyder meget for mig på træneren. Nu bor jeg i en mindre lejlighed, jeg har ikke så mange kvadratmeter, gør godt med. Derfor er det vigtigt for mig, at træneren ligesom kan både pakke sammen og slås ud forholdsvis nemt. Hver eneste gang, jeg skal bruge den, og jeg kan ligesom gemme den et sted, hvor den ikke fylder for meget. Og det er en stor træner. Den er større end langt de fleste af de her direct drive trænere. Men den matcher selvfølgelig ikke. Man kan jo få hele cykler nu. En Tax Neo Bike for eksempel. Er en hel cykel, den vil jeg aldrig nogensinde få plads til i min lejlighed, hvor det her, det er jo lidt mellemstykket mellem at have en high-end funktionel træner, som man stadig kan klappe sammen. De her to arme, de klapper nemt sammen, og man har et håndtag på den, som jo var rart, da jeg skulle løfte den ud af kassen første gang. Især fordi den er ret tung. Men det, altså, ud over vægten på den, så er den egentlig forholdsvis handy at løfte rundt på, hvis man kan sige det. Det er ret nemt at lige løfte op i den, lige sætte to hænder på, løfte den rundt, placere den et andet sted, ind i et skab. Jeg kan godt have den inde i et klædeskab, og det vil sige, at jeg egentlig kan pakke den væk.
Nu kommer vi til anmeldelsen af den, og jeg har jo selvfølgelig siddet og sagt en masse gode ting om den, og det har virkelig, virkelig også været en god oplevelse at køre på den her træner. Og det synes jeg virkelig også skal indgå i bedømmelsen. Men som jeg også nævnte lige før, så er prisen på den ret høj, og det synes jeg virkelig også skal... det kommer til at påvirke den bedømmelse, jeg giver den. Fordi at man skal medregne, at jo, den er præcis i wattmåleren, som betyder rigtig meget. Det er en rigtig, rigtig fin køreoplevelse. Den er nem at pakke ud og pakke ind. Man kan have den med sig i bilen. Man kan gemme den i et skab. Når man bruger en lille lejlighed, kan man slå den ind og ud. Den har ikke, det er ikke kommet som sådan en bombe ind og ødelagt min normale træningsrytme. Den har egentlig bare oppet den på mange måder. Men når det så er sagt, så har jeg en fornemmelse af, at prisen er skruet i vejret, fordi at der er rigtig, rigtig mange gimmicks på den. Så nu vælger jeg at kalde dem gimmicks. De er jo ret sjove, når man kan lege med sin home trainer indenfor og prøve nogle nye ting. Den kan køre frem og tilbage. Den har lidt fleksibilitet ved den til siden. Den kan simulere grus og brosten og lignende. Og køre uden strøm i øvrigt, som også er ret sejt. Når der er alle de her ting med, så synes jeg, når man holder det op imod, hvad det gør ved prisen, så kan den ikke få en perfekt bedømmelse. Vi kører normalt en 1-10 bedømmelse her på feltet. Og jeg vil sige, med den rigtig, rigtig gode køreoplevelse, så er det i hvert fald en 7-10. Ja, hvis den skulle have 10-10, så skulle prisen altså også være der. Altså en konkurrencemæssig god pris, hvor den matcher nogle af de andre trænere på markedet, havde været en smule mere favorabel, så havde jeg også givet den en højere score. Men helt klart en 7-10. Jeg læner mod 8-10, fordi det er en rigtig, rigtig fin køreoplevelse. Nu holder jeg fast på de 7-10, fordi at jeg føler nogle af de her ting, som opper prisen, egentlig er undværlige, og jeg har en tendens til selv at bare slukke for de her rocker plays, når jeg skal køre hårdt. Sluk for real feeling, fordi det forstyrrer en smule. Og så er der rigtig mange af de funktioner, man egentlig markedsfører træneren på, som egentlig er uundværlige. Eller undværlige hedder det jo nok mere. Og derfor så kan den ikke få en perfekt bedømmelse. Men jeg vil rose Garmin for at have lavet en rigtig, rigtig god home trainer. Jeg har personligt været rigtig, rigtig glad for at køre på den. Og jeg vil også anbefale den til de træningsgale motionister, som vil have en high-end home trainer, man bare kan stole på, og man kan have med sig. Og man ved, virker lige før man køber den ud af kassen. Det var alt for den her anmeldelse af den nye Garmin Home Trainer. Vi vil selvfølgelig gerne sige tak til Garmin for at stille den til rådighed. Og hvis du vil vide mere om den, så har jeg skrevet en artikel, som du kan læse inde på feltet.dk.